Første forsøg. Lige midten, mand. Kan du se noget, Sepp, når du sparker? Ikke en skid. Okay. Ready, Sabi? Ej, nej, nej. Jeg troede, den var lige foran mig. Okay. Mit mål er ikke at falde næste gang. Are you ready, man? Hvorfor er det, du smider dig? Det gør jeg da heller ikke. Er det med vilje, eller? Okay. Ikke med vilje, jeg smider mig. Hvis jeg prøver at tælle skridt, er det så ikke nemmere. Okay, vi beholder brillerne på, indtil vi er færdige nu. Det bliver pisse svimmel, eller hvad? Jamen, det er fint. Okay. Jeg aner ikke, hvor bolden er. Nej! Yes! Nej, nej, nej. Stadig 1-0. Man kan ikke se en skid. For helvede. Okay. Jeg bliver på benene. For helvede, hvor er du heldig, mand. Fims. Pas på, at du kommer til skade. Ja. Får den lige rest. Ej, jeg rammer bolden nu.